Jeg hedder Helle Louise Kirkegaard og bliver også kaldt Louis i kunstens verden. Jeg er nok også meget kendt som en sjælekunstnerinde, som arbejder meget med healende farver i et meget feminint univers. Jeg maler hovedsageligt og sensuelle kvinder og børn. Inspiration, den kommer dybt indenfra mig selv, men også omverdenen omkring mig. Jeg rejser rigtig meget og har rejst rigtig meget og har også boet i udlandet, blandt andet i USA en del år. Jeg har altid været draget af mystikkens verden og har altid været meget draget af eventyr og skrive meget, men det her med at male og tegne, det kom rigtig til mig, da jeg var 17 år. Og så kunne jeg godt mærke, at det var det, som drev mig. Det her med at være kunstner og skabe, som jeg gør dagligt, det er blevet en integreret del af den kvinde, jeg er i dag. Og det er meget meditativt for mig. Jeg kom ind i Midtjyllands Kunstcenter for et par år siden, og der har virkelig været flow i den. Altså, det har virkelig gået hurtigt, og det er gået stærkt, men det har det jo også med udviklingen i Midtjyllands Kunstcenter i forhold til udbygningen af de meget, meget flotte og professionelle tilbygninger. Og det er jeg selvfølgelig stolt af at være en del af.